Vatten her fra Helsingfors Olympiske Stadion på den finske hovedstads første rimelige forårsaften efter den lange vinter. Vi skal altså til det igen efter 5,5 måneds fodboldsvale. Vi skal igen til at følge de rødhvide dynamitdrenge i medgang og modgang. Det gælder Danmarks tredje kamp i kvalifikationsgruppe 6 til EM-slutrunden i Vesttyskland. Sådan i luften. Og så skudder Ukermann. Og så skudder Ukermann. Næste finske forsøg. Det er godt 20 minutter. Det er Berger ind i luften. Bedste danske forsøg indtil nu. Vi øver det flot hostet af Lerby. Han er på vej væk faktisk, og får sig drejet der. Det præsenterer direkte skud af det. Der kommer skuddet. Så er taget brug. Det er jo et godt billede, der tydeligt viser, at når muren, de tre danskere der, dækker den ene side, så skal Troels altså have resten. Og det har han jo altså også. Ja, det er godt skud i luften af Søren Bund. Der er kigget for sig. Den er så udmærket set på et mellem de finske forsvarer. Den anden vinkel her. Det er bestemt ikke opfattet, Søren Bussens aflevering, det kan man sige. Og første halvleg slutter. Det er det resultat. 0-0. Heinz kommer overlappet. Bakken forsvarer med sig. Og Lunde får frispark. Ja, tak til Bakken. Det er fuldstændig, at den bliver begået på stregen eller en halv meter inden. Ja, det er på stregen. Det skal der være først. Igen. Ja, det er godt ting. Det er et lille bitte hul nede i hjørnet. Og Jan Mølby scorer sin første landskampmål nogensinde i landskamp nummer 27 og bringer efter knap 8 minutter Danmark foran 1-0. Denne gang var der ikke super kamp i skuddet, men læg mærke til, han har set et hul i venstre side af forsvarsmuren set herfra. Blødt, behageligt, velplaceret og 1-0 til Danmark. Olsen glimrer frem til John Eriksen. Og så Lars Lunde. Ja, det er skønt Lars Lunde. Først med venstrebenet, og så med højrebenet med en underlig lang aflevering fra Morten Olsen til John Eriksen. I en situation, John Eriksen plejer at score i. Har svært med at få bolden under kontrol. Her kommer så en halv gratis til Lars Lunde. I brystkassen. Og så målmand. Men her er det godt overstået for det danske landshold. De friske danske spillere, det er der slet set ingen tvivl om. 1-0 er et resultat, som på baggrund af det, der skete i denne kamp, både spillerne og vi andre kan være tilfredse med.